I holder øje med Cutfather her og Sara fra i fredags, og så spørger jeg, er det street? Jeg synes, at vi skal give aftens helt store hånd. Åh, den er ikke god. Ej, det er ikke god. Fandme ikke. Og det er begge hænder, ikke? Lige præcis. Det er den der, altså. Og det er 2,4 millioner seere, der ser ham lave den der, ikke? Prøv at se den igen. Jeg synes, at vi skal give aftens helt store hånd. Og prøv at se, og han er jo Cutfather, han er jo gammel, han er jo gammel hiphopper. Breakdancer, mand. Så han ved, hvor fucked up den der situation er. Så prøv lige at se, hvor hurtigt han tager hænderne, hvis vi kan se det igen. Prøv at se, så hurtigt det går op for ham, at det er godt. Ej, shit, han rykker dem hurtigt til sig og går ind i gruppekrammet der, fordi han ved godt det der. Der vil den 15-årige lesbiske pige, der hellere kramme jazz, se mig, jeg kan da spille på trommer, end at tage ham, der har over 500 numre på top 50 i udlandet, ja, og det der. Det vil jeg meget hellere. Det var ikke street, vel? Nej, og man kan se på ham, at det er ikke street, og man kan se, at han bliver meget, meget bedrøvet. Ja, nu er der jo ikke noget galt med at være lesbisk, hvis der er nogen, der vil tro det. Det er bare lige, du ved, inden folk begynder at skrive til klage@tv2.dk. Jeg synes lige, vi skal se et klip mere fra X-Factor-finalen, ja, hvor Cutfather, han får lov til at hænge. Er det street? Ej, sker det igen? Jeg tipper på, at vi kommer til at se meget mere til dig, Barbro. Nej. Og der laver han jo den klassiske. Vi kan prøve at tage den i slow, og tage hånden, ikke? Men det taler os igennem, fordi så nu tager vi den i slow. Ja. Ups, thumbs up. Ja, den er god nok. Men er det ikke også fordi... Altså, jeg også se, han ser trist ud, ikke? Men er det ikke også fordi Mick, eller Cutfather der, han starter med en thumbs up. Ja. Og så bliver... Jamen, så retter han ligesom med opmærksomheden på Lisa Rønne bagefter, sådan, ikke? Altså, efter han har sagt, ja, thumbs up, Cutfather. Men er det street? Det er det jo så nok ikke i den her situation, fordi man går ud fra, at Babu han ikke er interesseret i at diss Cutfather. Det vil i hvert fald være et meget dumt træk. Ja, ja, og det er også derfor. Også fordi, men, når man kun bliver nummer 3, så ikke kan man ikke. Her der bliver dårlig vibe, så han laver den gode gamle med sådan lige at tage, du ved, lige den der, lige sådan selv tage armen op og give ham hånd, sådan, du ved, lige sådan for lige at redde den. Herfra skal der jo lyde et stort kæmpe tillykke til Sara, som var min personlige favorit. Det har været en fantastisk rejse at følge dig.